Og så har jeg afbud fra min jæse, Lone. Hun skulle bytte med en, og han var en lille smule kontrær. Og så sagde jeg, at det skulle hun ikke græde over. For hun kunne altid komme dagen efter, eller et par dage efter, så kunne vi hygge os. Og så er det Lis. Det er nogen, der kender hende. Min afdøde søns barnepige. Hun er, hvad er hun, midt i 70'erne. Og hun er altså fået en sygdom i benene, så hun snart hverken kan gå eller stå. Og de kan ikke finde ud af, hvad det er. Men jeg skulle helst dem, der kender hende. Jeg ved så ikke, hvor mange af der gør det. Du må hilse igen. Så sætter I jer ned. Jo, så har jeg 11 pæne, midaldrende damer. Og det er dem, jeg kalder mine nørkenkammerater. Og min stigerantøser i dag. Så I skal sætte jer ned, ikke foretage jer noget, for Gud nåede og trøste jer. Hvis I er op for noget, så kommer Else efter jer, og hun står der. Det er overkommanderet. Og så er I hjertelig velkommen alle sammen.